Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC kanalen, hvor jeg i dag har Guldborg med. Jeg fik næsten hjertestop der. Guldborg, har du lyst til at forklare, hvad vi skal lave i dag? Ja. I dag, der skal vi prøve verdensrekordspillet. Det kunne du godt oversætte alligevel. Så er der vist en, der har fulgt med i engelsk, hva'? Nej, jeg troede, det var tysk. Og det egentlig går ud på, det er, at der er en masse forskellige udfordringer i det her spil, så vi egentlig bare skal prøve at se, om vi kan komme igennem. Og jeg vinder selvfølgelig. Der er 14 udfordringer, så i princippet, så kan det godt ende med, at vi står lige. Og hvad er det lige, vi har gjort med de 14 udfordringer? Jamen, jeg er jo ved Guldborg, og jeg vil jo gerne udnytte hans studio. Jeg bliver bare udnyttet hele tiden. Jeg har nakket hans hjul. Den er godt nok tung. Er den tung? Ja, den vejer sgu da lige så meget som min mor. Det er bare fordi, at jeg kan ikke løfte de 17 gram, den vejer. Det er godt, du har sådan nogle stærke hænder. Jeg har godt set, hvordan du træner derhjemme. Det er jeg træner. Yes. Ej, okay. Så de 14 udfordringer, de er simpelthen skrevet på det her hjul. Ja, og det er min flotte håndskrift. Kan I se det? Hvis I set nogle af mine videoer, så ved I måske, hvordan det her det skal foregå. Men vi skifter spørgsmål til hver især at spænde det her hjul. Den lander på kast kort, og det er mig, der er spundet. Hvilket betyder, at så skal jeg prøve at kaste med kort, hvordan den udfordring nu end lyder i spillet. Det kræver, at vi skal læse. Det er faktisk dumt, at det hedder en verdensrekordspil, når man i princippet ikke prøver at slå verdensrekorder. Så længe jeg slår dig, så har jeg verdensrekorden. Det er god nok. Jeg vandt. Nu sidder jeg lige og tænker over noget, ikke? Ja. Du tænkte? Kan vi ikke næsten have en straf med til den, der får færrest point? Jeg vidste, han ville nævne det. Jeg sad bare og ventede på det. Jeg havde jo selvfølgelig ikke nævnt det, fordi... Jeg har jo faktisk en hel skuffe herover, som jeg bare kalder smerteskuffen. Smerteskuffen? Smerteskuffen. Det lyder ikke positivt. Ja, prøv at se, hvad der er her i. Ja, lad os det. Kommer han bare tilbage med håndgranater? Altså, vi har en softgun. Jeg tænkte lige, nu kommer du bare sådan en rigtig pistol. Jeg har faktisk også noget, der er sjovere. Ja, det er godt, du sagde, det ikke var værre, da. Vi får chili. Han har lige prøvet den der chili i den video, vi har filmet til mig. Han var ved at dø. Jeg får bare mareridt, jeg får bare sådan nogle flashbacks, du ved. Ved du hvad? Den her, den synes næsten, vi skal prøve. Det her, det er et stødearmbånd. Nej. Der normalt bliver brugt til hunden, som man ikke må bruge til hunden, fordi det er pisse synd for hunden, men den er sjov til mennesker. Jeg har lidt prøvet sådan en. Har du ikke? Nej. Den er sjov. Ja. Den har en styrke, der går fra 1 til 100. Og jeg vil tænke, at det var sjovt, hvis taberen får den på 50. 50? Lige midten. 50%. Hvad er du plejer at have den på? Stedet med 2500. Ja. Okay, lad os gøre det. Lad os gøre det. Den. Ja, lad os gøre det. Hvis jeg kan overleve en Carolina Reaper, så kan jeg... jeg ved det ikke. Nu håber jeg, at jeg vinder. Ellers faktisk fortrudt, jeg sagde 50%. Fremvist alt det her, og så fuck. Gæsten skal starte, synes jeg. Jeg vil gerne være en gentleman. Det er altid. Du var for en charme trold. Det er i orden, så tager jeg det første spin på det her hjul. Yes. 1, 2, 3. Korthus. Og det er jo simpelthen bare, hvor mange lag af kort. Wow. Skal jeg lige demonstrere? Ja. Flot, Christian. Jeg ved det godt. Det bliver langt dag. Ej, nu skal jeg nok stoppe. Hvad? Skal jeg bygge 3-etagers korthus på 90 sekunder? Ingen problem. Har du lyst til at have sådan en med en masse ender på? Den er meget sød. Værsgo. Men hvad siger du? 3 etager, det er 2, 4, 6, 8, 10. Det er 12. Kæft, jeg kan regne. Det er lige meget, jeg tager dig bare for punkten. Nej, jeg sådan... Hvorfor blander jeg dem? Skal vi sætte en timer på, Christian? Ja, hvor lang tid du har? 2 sekunder. Nej. 90 sekunder. 1, 2, 3, nu. Det gik ikke så godt. Lige her, hvor jeg skal sidde og ryste med bordet. Dyb koncentration. Han fik en. Hvad nu? Da, er der kun 40 sekunder tilbage? Hvad nu, hvis jeg sagde, at jeg har 4 lag på bunden en gang og klarede det? Hvad nu, hvis jeg siger, hold munden? Hold nu op, mand! Det kan man ikke, det her! Har du seriøst set, hvad en af de bedste, han kan i verden? Han har lavet sådan nærmest et højhus af kort. Hvis du formår at lave en 3-etagers på 10 sekunder, så får du alt, hvad jeg ejer. Så nu det sker. Ja, så er det bare lige... Hvad så? Jeg beklager, men jeg fik ikke engang 2 op. Du kan trøste dig selv med, at vi skal igennem mange fysiske opgaver. Jeg er oppe i alderen, jeg er 60 år gammel. Jeg håber, det var en af de svære udfordringer. Så må det jo sige, at jeg har 13 forskellige ting, jeg kan ramme nu, fordi en er væk. Jeg håber, du lander på en, hvor der står spis en hundelort.
Hop fra side til side. Ej, nu holder de kraftedeme. Det kan jeg sgu da ikke. Det kan jeg byde mig da. Marker med to genstande, hvor langt sidehoppet skal være. Cirka 40-60 cm. På 30 sekunder skal du lave 30 hop. Ej, den er jo for nem. Lav et 3-etages korthus. Ej, Christian, du skal hoppe 30 gange. Det er fair. I dag der er helt med mig. Det kommer bare til at se fucking dumt ud. Står faktisk sådan her med kameraet til mig lige nu. Marker en halv meter med de her to. Så skal jeg jo bare forestille mig min mor. Nej. Jeg prøver jo særligt en video, og hun støtter mig ikke. Så hvis du tror, at det der det er en halv meter. Hvad? Okay. Det er lige langt nok, det der. Ej, han gør det nemmere for mig. Det kan jeg godt lide. Selfie? Nej, du tager time. Okay. Er du klar, Christian? Jeg er måske før klar, jeg ved det ikke. 30 sekunder frem. 3, 2, 1. På halv tid. Wow, for 15? Nå, men så tager jeg de 30 med. Ej, det gør jeg ikke. Lav et 3-etages korthus. Oh my god, man. Kæft for afføring. Jet! Jeg er der næsten. Jeg tager lige lidt tid, det her. Det er imponerende, at du ikke engang reagerer. Det vil så sige, 14 minus 2, så har du 12 ting, du kan lande på. Ja. Tillykke med dit point, Christian. Jeg er vældig glad. Det var virkelig hårdt. Jeg vil næsten ønske, at jeg havde korthuset. Det er virkelig sådan ret nemt egentlig. Hold din mund. Plat eller krone? Det kan jeg godt forklare, fordi jeg læst. Jeg kan læse. Ja. Du skal simpelthen slå mønten en gang. Det den lander på, det er så det, du skal slå tre gange i træk bagefter. Det er sådan set det. Nej, to gange mere. Nå, er det to gange mere? Ja. Ja, okay. Sådan at det bliver tre gange i træk. Du skal opnå mindst tre kast med samme side i træk for at få point. Og jeg har 30 sekunder. Ved du hvad? Det burde være lige til det her. Du når lige to, og så kommer en tredje. Nej. Er det så sådan en fake mønt, hvor du har samme side på begge? Okay. Jeg tæller ned. 1, 2. Så tæller jeg op. 3, 2, 1. Nu. Kron! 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 What? Det tog dig 5 sekunder. Gør lige det igen. Kron! Kron! Krone! Du gjorde det 2 gange i løbet af den tid, du havde. Nu er det ikke sjovt mere. Så er det 2 point, er det? Ej! jeg vil ikke have stået. Nå, jamen så har vi et point hver. Jeg håber, vi kan holde styr på det her. Er vi 1-1! Okay, ja, det er meget nemt at holde styr på. Så må det jo være mig. Er du sikker? Det tror jeg. Jeg kan godt lide, at du tog så lang tid på at svare på det. Jeg satte på et point mere. Enhåndsklap. Det tror jeg ikke, du kan. Sæt stopbord på 30 sekunder. Klap med én hånd, så der opstår en klappelyd, når fingrene rammer håndfladen. Du skal klare mindst 20 hørbare klap. Det skal være sådan en lyd. Okay, prøv at lade vand. Prøv lige at være helt stille. Jeg skal lige se, om jeg kan høre det. Det er virkelig det højeste, jeg kan få. Så er du nødt til at prøve. Din 30 sekunder starter om 3, 2, 1. Tæller den? Jeg kan ikke høre noget klap, Christian. Det er ikke engang sådan en klap. Hvis jeg nu gør... Ja, det hjælper heller ikke. Prøv lige. Hvordan... Giv mig lige et tip. Hvordan fanden gør du det? Og det her, det er ikke engang et godt klap. Jeg giver den hele armen, bogstaveligt talt. Ej, det er næsten patetisk, det der. Det ligner bare, kom til mig. Ej. Fuck, jeg har ondt i armen. Det var forfærdeligt, den der. Hvordan gør du det? Jeg er glad for, at du fik, fordi jeg har også fejlet den der. Havde den, du lød dig til at... Ja, altså. Det er jo ikke et klap, det her. Nej, men... Der er nogen, der kan klappe med en hånd. Det er jo vanvittigt. Prøv at skrive ned i kommentaren, hvis I kan klappe med en hånd. Jeg vil gerne se en video med det. Nå, men så fik du et point. Nå, nej, det gjorde du ikke. Jo, jeg fik et point. Jo, selvfølgelig gør jeg det. Så er det jo dig. Det er du helt ret. Jeg er ved at have styr på det. Jamen, lad os prøve. Snor en mønt. Hvad går det ud på? En mønt, der skal snores. Du skal få den til at snore i mindst 5 sekunder. Du har max 50 sekunder til opgaven. Ej, det er jo nemt. Det er jo vanvittigt. Hvad fanden er det for noget på? Jeg vil gerne lige snakke med dem, der har lavet det spil her. 50 sekunder på en timer der, Christian. 5 sekunder, min bare. Okay, 3, 2, 1, kør. Ej. Det var fandme godt spændende. Det kunne være vildt, hvis den bare blev ved med at spænde ned på jorden. Hvordan synes du selv, det går? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, 8 sekunder. Fandme lige før du dobblede den. Jamen du har stadigvæk 25 sekunder. Nå, så gør vi det lige igen. 1, 2, 3,
4, 5, kæft, han blærer 6, sig. 7, han tror fandme, han 8, er så pissegod. 8 igen. Det var da lige godt satan. Ja, så er det 2-1. Det er mig, ikke? Nej, det er dig, Søren. Lad os se, hvad hjulet gemmer bestemmer. Papirfly. Fuck mit liv. Hvad siger Bibelen om papirfly? Du får et stykke A4-papir foran dig på bordet, så starter vi uret, og så har du 50 sekunder til at lave et papirfly og få den til at flyve mindst 3 meter. 3 meter? Ja. Så 3 meter, prøv. No problem. Så jeg tror faktisk næsten, at lige så snart, at du har foldet den, så skal vi udenfor kaste den. Det fandme sjovt, hvis en af naboerne lige kommer ud og så hapser den midt i luften. Okay, det her er lidt pinligt. Jeg kan ikke lave papirfly. Kan du ikke? Nej. Nå, det bliver sjovt det her. Jamen, den skal have en vinge. Hey, du må ikke 20 start. Oh, ja. Nej, men så jeg har 50 sekunder til at lave den. Og få den til at flyve 3 meter. Jamen, jeg skal bruge 2 minutter bare for at lave den. Nej, det kan du ikke mene. Er du klar, Christian? Nej, ja. 3, 2, 1, start. Okay. Det her, det er en vinge, tror jeg. Det bliver en rigtig lang dag, det her. Det her, det bliver ikke et langt kast, det kan jeg i hvert fald sige dig. Hvor lang tid har jeg? 26 sekunder. Okay. Så vi har en spids her, så vi lige løber udenfor. Følg med mig bag gardinen. Hvor lang tid har jeg? 10 sekunder. Okay, 10 sekunder. Ej, der er vind på, fuck. Okay. Du har 3 sekunder endnu. Tiden er gået. Nå, den nåede sammen. hvor lang var det? 1,5 meter. Du er dygtig, Christian. Hvad er det? Ej, det er forfærdeligt. Ej, jeg begynder allerede at græde. Det forstår jeg godt. Det havde jeg også gjort, hvis jeg var så dårlig til sådan noget. Åh, nu skal du rigtig blære dig, hva'? Nå ja, nu kan jeg godt huske det. Kan være jo sige. Så det du gør nu, ja, lige præcis. Det vidste jeg også godt. Jamen, stadigvæk 2-1, så. Jeg fik ikke et point, nej. Beklageligvis, jeg synes ellers, jeg gjorde et ihærdigt forsøg. Ja, tænk, man kan være så dårlig og så ihærdigt på samme tid. Så er det jo dig. Ej, det kan blive 3-1 lige om lidt. Det bliver 3-1 lige om lidt. Klap med hænderne. Lad os gå videre. Klap med hænderne foran og bag kroppen. Der skal klare mindst 40 klap på 30 sekunder. Foran, bagved, 40 gange. Hun bliver sgu da træt, når man har kørt 40 gange foran, bagved. Er vi klar på 30 sekunder? Yes, vi kører. Okay. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 2, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Halvdelen af tiden er gået. Og mine hænder egentlig. Wow, du er vanvittig. 41, 42. Ej, okay. Jeg fortsætter han bare på at blære sig. Jamen, vi burde næsten skrive ind til rekordbøgerne og sige, jeg vil fandme have min plads på side 32, eller hvad? jeg vil godt stå på cover. Hvad er det nu stillingen af, Christian? skal vi virkelig igennem det her? Og 3-1. Jeg er nødt til at indhente nogle point nu. Hvor mange har vi tilbage? 7. Kan jeg se? Kun 7? Ja, tiden flyver, når man har det sjovt med et point. Giv det en omgang! Stjernehop! Men det er snart sindssygt. Alt det fysiske arbejde, jeg skal igennem. Hvad er... Oh my god, er du seriøs? Du skal klare mindst 20 stjernehop på 30 sekunder. Og det er det der helt ned i knæene, og så op og flyve helt ned i knæene. Ja. Min knæ kommer til at knække ved hop 10. Jeg skulle lige have været nede i styrkecenteret og træne på min stjernehop. Det er jo hele vejen herned. For satan. Ja. Det kommer ikke til at blive kønt, det her. 3, 2, 1, start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det ligner gorilla. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Nej! Du nåede det med 2 sekunder tilbage. I'm dead. Fuck, jeg bliver helt svimmel af det der. Ja, nu står der 3-2. Du indhenter mig jo lidt. Jeg håber, at vi kan holde den på 3-2, så jeg kan udligne den 3-3 næste gang. Jeg fandme ikke hedder 4-2. Lad os prøve at se, om jeg ikke ramme noget godt. Okay, det nummer. Lad os se, om jeg ramme noget godt. Hold tonen. Den er sjov. Først så står der start-stop-uret, så jeg starter lige stop-uret, og så klarer jeg reglerne, mens tiden går. Du skal simpelthen sige i 20 sekunder, men hvor længe kan du holde tonen kørende? Hvad er det? Hvad? Er det et 4 point, jeg kan høre, der kommer der? Og du bestemmer selv bogstavet. Det kan være A, det kan være Ø, det kan være Å, det kan...
Så siger jeg... Er vi klar? Ja, du er klar. Ja. På et minut. Det begynder at blive lidt svært. At du fordoblede den faktisk til 40 sekunder. Det er faktisk imponerende. Uha. Og jeg ved du hvad der kunne være sjovt? Er du frisk på at prøve igen med 20 sekunder? Nej. Okay. Jeg sad bare og tænkte, du havde fået et spørgsmål, og du vidste ikke, hvad svaret var, så du tænkte bare... Jamen, det blev desværre 4-2 til Guldborg. Ja. Så nu skal jeg have hentet endnu et point. Åh, kluden er helt derovre. Kan du ikke lige hjælpe mig? Tusind tak. Det er min puttenæsklud. Nej. Så er der 5 ting tilbage. Det er mest... Kast kort. Det er mest over på kast kort. Fuck, man. Hvad går det ud på? At du skal kaste kort? Ja, tak. I så, hvordan det gik med at kaste papirfly. Oh, what? Sæt låg til spillet eller en anden æske på bordet. Det gør vi lige først. Sådan der. Tag 2 store skridt væk fra bordet. Så skal vi sætte stopuret på 30 sekunder, og så skal du ramme mindst 15 kort hernede i. Ja, det er jo... Nej! Hvordan skal jeg hente point på det? Men så kan jeg jo så sige, at 2 store skridt for mig, det er jo sådan små museskridt nærmest. Så står du sådan her. Ja, lige præcis. Det her spil vil virkelig gerne have, at jeg skal have stået. Jeg har altid vil gøre det her. 15 kort på 30 sekunder. Det er jo 2 sekunder per kort. Ja. Det kan jo ikke lade sig gøre. Jeg skal jo ramme hver... Jeg må ikke engang mis. 3, 2, 1, start. Okay, den fløj faktisk forbi. 1. Wow. Wow. Hvordan gjorde jeg lige før? Hvad gjorde jeg? Hvordan var det, jeg gjorde? Sådan der. Nej, det gjorde jeg ikke. Du rammer den. Jeg gjorde. Nej, det gjorde den ikke. Hey. Hvis jeg nu gør. Sådan der. What? Det var tæt på. Okay, det var slet ikke tæt på. Det der var forfærdeligt. Ej, kom nu. 2 sekunder. Ja, 14 kort på 2 sekunder. Jeg fik 1. Det var da ikke helt skidt. Prøv at overveje, hvis jeg ikke har fået den. Christian, mm-hmm. Du har lige gået op for mig. Hvad så? Der mangler 14 kort her i. Hvor er du sjov? Hvor er du sjov? Jeg vil gerne se ham, der har gjort det her. Nu står der stadigvæk 4-2. Det kan jeg ikke lige at sige. Og lige om lidt, så står der sikkert 5-2. Det var virkelig... Vil du prøve? Nej, tak. Jo, fandme. Lad os få visket den her væk, så vi kan glemme alt om det. Du gør det ikke til 5-2, vel? Måske. Jeg er meget, meget ked af det. Hvis jeg klarer den næste udfordring, så kan du ikke nå at vinde. Det er faktisk rigtigt. Det var pis. Lad os prøve at se, hvad jeg får. Yeah. Flamingo-balance. Hvad er det? Du skal være en flamingo. Jeg skal simpelthen stå på én fod, imens jeg skal prøve at tage min sok af og på 10 gange, uden at falde. Det kommer til at lugte herinde. Og det er det, der afgør, at jeg skal have stød, hvis du klarer det. Det bliver ikke nemt, det her. Det kan jeg godt lide at høre. Så har jeg en chance endnu. Yeah. 3, 2, 1. 1. 2. Ej, det er ikke nemt, det her. 3. 4. 5. 6. Og det er svært at holde balancen. 7. 8. Kom nu. 9. 3 sekunder. 10. Hvor er du vanvittig. Du nåede det lige på. Ja. Og det betyder så, at jeg skal afsted. Fuck mit liv. Det var godt nok på det hængende hår, det der virkelig. Jeg skal have stød, fordi du kunne få noget til strømme på. Og du kan komme med den dimmer der og sige, det gør jeg ikke ondt, Christian. Jeg ved godt, det kommer til at gå næst. Tak, Christian. Det her, det er 1%. Ja, okay. 50? Ja. Are you serious? Christian, hvorfor er det nu, du skal have strømme nu? Guldborg vidste, hvordan man tog strømme på, så jeg skal have stød. Er du klar, Christian? Jeg er faktisk fucking 100 for helt ærligt. Nu tæller jeg ned for 3. Okay, er det et sekund, du... Bare et split sekund, det er ikke sådan, du holder den inde. Nej, jeg holder den ikke inde, det lover jeg. Det er bare lige sådan... Ja. 3, 2, 1. Åh, shit! Oh my god! Okay, prøv at vente. Og du sagde, du har klaret 100? Så har vi lige. Du er ikke rask, mand.
her. Okay. Oh, nej, hvad? Mere? Nej. Nej, nej, nej. Okay. Jeg vil også godt give dig lov til at give mig. Okay, så skal det gå hurtigt. Kom så, Christian. Vent, jeg skal... Okay, hvad? Y. Er det Y? Okay. Ja. Bare et sekund. Ja. Okay. 1, 2, 3, nu. Nej, det er sgu min egen. Ej, din fucking... Han har virkelig været efter mig den her weekend. Ej, okay, jeg... Se, nu kan han ikke gøre det mere. Jeg er smart. Åh, mand, den har boret sig ind i min hånd. Hvordan får jeg den her af, uden at den rammer min hånd? Hjælp mig, jeg dør. Jeg løber væk. Åh, du sidder bare... Ej, jeg kan ikke få den af. Løber den ikke tør for batterier, den der? Prøv at sætte den ned på nu, Christian. Ej, du har sat den på 100, har du ikke? Prøv lige at sætte den ned på. Det tør ikke. Er den ned på? Ja. Åh, shit! Hvad var det? 1, Christian. Det er 1%. Åh, det er bare... Jeg er bare blevet fucking rædet for den ting. Jeg pakker den væk nu. Jeg skal nok lade være med at drille mig. Jeg har ikke noget. Du er i sikkerhed, Christian. Det var godt nok noget stedet, hva'? Det var mit yndlings, det var, da du gav dig selv strøm. Ja, selvfølgelig var det. Det skal hurtigt, Christian. Tryk nu. Okay. Så blev jeg også pranket, hva'? Hvad så der? Ah, du er en snu en. Du er safe, man. Åh, ja. Det var sjovt. Prøv at se min hånd. Hvad der i hvert fald er tilbage af den. Skal vi ikke få sagt farvel, så jeg kommer på skadestuen? Tusind tak, fordi I så med. Og hvis det her er noget, I gerne vil se mere af, eller bare nød i hvert fald, så må I meget gerne smide videoen et like. I må gerne gå ned i beskrivelsen, hvor I kan finde et link til Guldborg. Der vil også være et link til mine sociale medier, hvis I gerne vil følge op på, hvad jeg laver i min privattid. Ja, for det vil man jo gerne. Ellers så ses vi jo bare i min næste video. Er der noget, du gerne vil tilføje, inden vi er done her? Nej. Nej. Nå, okay. Nej.